Er I stadig klar på lidt mere musik derude? Yeah! Okay. Så spiller vi et nummer, der hedder SPRINGFIELD. Hvis man har lyst, så kan man købe en CD med det her musik, eller noget af det, ude i bogbutikken, indtil lejren slutter. Og vi har selv skrevet musik, og det næste nummer, det her, vores pianist Morten skrev. Mm-hmm.